Nu skal vi se nærmere på digtet Guldhornene, der af mange betragtes som romantikkens introduktion i Danmark. Guldhornene er skrevet i 1802 af Adam Oehlenschläger, og det er dem, vi ser her. Det er en god idé, hvis I sidder med selve digtet foran jer, mens jeg gennemgår det. Digtet omhandler to autentiske historier om guldhornene, der kort forinden var blevet stjålet fra et kunstkammer i København og omsmeltet af en guldsmed. Guldhornene stammede oprindeligt fra Sønderjylland, hvor de var blevet fundet i henholdsvis 1639 og i 1734. Oehlenschlägers digt markerer såvel hans egen indtræden på den danske litterære scene som romantikkens gennembrud i dansk litteratur. Og Guldhornene betegnes som et af de vigtigste værker i Danmark i den her periode. Guldhornene beskrives af Oehlenschläger som glimt fra oldtidsdage, hvilket er et tydeligt periodetræk for romantikken, og deres forsvinden opfattes som gudernes straf over de materialistiske mennesker. Derfor er det heller ikke famlende arkeologer, men til gengæld to børn af naturen, der finder guldhornene. Nemlig en ung, uskyldig kvinde med snehvid hånd, som der står i linje 76. Og naturens søn, som der står i linje 120, altså en bonde. På grund af samtidens materialistiske verdensopfattelse og manglende forståelse for guldhornenes symbolske betydning, deres guddommelighed og deres uforgængelighed, tager guderne med guldsmedens omsmeltning guldhornene tilbage. Romantikkens vigtigste temaer var kærligheden, historien og naturen, og særligt de tyske romantiske digtere gav inspiration til Oehlenschläger, men også til andre danske digtere i romantikken. Centralt for romantikken var det her med organismetanken, altså ideen om, at en større sammenhæng gennemstrømmede hele universet, og at den her sammenhæng især åbenbarede sig over for kunstnere, der ikke var styret af fornuft, men derimod af følelser og fantasi. Med digtet introducerede Oehlenschläger desuden en ny skrivestil, der flittigt benyttede sig af sansemættede detaljer og et levende og associationsskabende sprogbrug. Menneskene søger efter fortidens storhed, men forstår den ikke. Guderne beslutter derfor at skænke dem guldhornene, så de kan lære om fortidens guldalder. En mø skal helligdommen finde. Guderne bestemmer, at Kirsten Svendsdatter skal finde det første guldhorn. Da hun har fundet det, bliver menneskene glade, fordi de værdsætter materiel rigdom, men guderne synes ikke om, at de bare udstiller hornet. Efter et århundrede mødes guderne igen og beslutter, at Erik Lassen skal finde det andet guldhorn. De regner med, at han vil forstå, at gaven er fra guderne, fordi han er en landmand. Han er en mand, der elsker naturen og kan se sammenhængen mellem mennesker, guder og natur, altså organismetanken. Men det samme sker igen. Menneskene modtager gaven med tanken om grådighed. Og derfor, som vi ser i slutningen af digtet, straffer guderne menneskene ved at tage gaven tilbage. Hvad de gav, de tog tilbage. Evigt bortsvandt helligdommen. Altså, for evigt mistede menneskene guldhornene. Digtet er en hymne, altså et højstemt digt, hvor jeget hylder guderne og taler til dem, som læser digtet. Den her historie, den lærer læseren den morale, at man ikke skal være grådig og materialistisk, og at man aldrig skal tage det for givet, når guderne skænker menneskene en helligdom. Menneskene burde ifølge moralen være taknemmelige for gaven, og ære guderne ved eksempelvis at ofre til dem. I stedet valgte de dog at betragte fundet af hornene som en materiel gode, og ikke skænke guderne en tanke.